struggler vi på en hold. Ja, men altså, der er også en masse lort. Jeg kan have hørt musik. Jeg kan mærke det nu. Kick. Shit, jeg er allerede dø. Sindssygt. Breather her? Hvor jeg... Ja, jeg skal lige breath først. Jeg skal bare lige... Sådan der. Er det nok bare? Det var Chaos Nova. Jeg har Agro. Og så Silence Set, jo. Er det Expose? Er der Expose? Oh my god. Thank Vi god. laver... Ja, vi er fucked. Jeg nok bare efterude her. Den vi havde på Interrupt, den havde Agro på hele fighten. Det var Cross. Det forstår jeg virkelig ikke. Hvordan at jeg ikke kan have... Mystery. Det var endda med fade, så det er fordi du slet ikke rører den. Så du kigger den der. Vi er enige om, at det er den, der står hernede, ikke? Jo. Fordi det er legit den første ting, jeg rører. Ja. Men den store kigger på mig hele tiden. Well, jeg har brugt lidt alting nu, men jeg har ikke brugt cheat death. Jeg skal også lige have en af os engineer. Oj. Tinder er på ret til pækken. Ja. Silence Edge, eller? Den der sidder bare og beamer mig to the death, altså. Ja, det er sygt. Har den der. Nok op her. Dårlig nok op med det. Chaos Nova. Så Inca bro. Vi har kun 4. Jeg går lige ind efter her. Ja. Jeg tager næste. Rip. Han er bare ligeglad med 4. Mig? Hvor var jeg? Eller... Ja, den er. Jeg har et skubber, I guess. Skubber. Så er nok op her. Nok op her. Ja, Inca bro. Chaos Nova til næste. Ja. Og Monkey og Kuba, jeg kicks på det sidste. Ja. Kommer lige bursting. Pas på. Sådan Øj, clean. Sæt jeres fokus. Nå, kommer. Breather her. Og han der pack, silence. Ja. Der er raw, silence. Ja. Kommer ind nu. Nok op her. Nok op. Bare hit den anden, når du kan. Ja. Chaos Nova. Okay. Og du er stærk nok, Kubo, så kan du bare chain. Ja. Altså hvis det er ned til Boston, så ja, whatever. Og kig her. Det er virkelig at have stealth til Monkey. Kasper, det er dig, der skal svare på det. Jo. Okay, så vent, så dræber vi det her.
Så man kan Bare når den har low, kan du bare tjene. Men så får du det ikke stealth, gør du? Jo, så længe jeg ikke bliver ramt af det der. Altså af mobsene der. Igen, jeg skal have begge på kryds, indtil den kommer ned. Er I... Line-up. Ja, og I line med? dem hernede. Ja. Jeg puller bassen. Kick. Det er fair på første. Kick. Perish. Jeg stander. Du behøvede ikke Darkness. Ja, men det spørger at ikke jeg har fået brugt den på de andre penge. Det er jo bare en godt tegn, jo. Det betyder det ikke, du skal bruge det nu, jo. Kick. Åh! Det er lidt fuck det her. Det er okay. Jeg har ikke grip til dig sådan der. Fint. Den ting lige der er godt nok uden. Så er det i hovedet. Vi stiller os. Nice foot crash. Så skal de vel ikke bruge den. Nå, du skal ikke bruge den her. Det er for en sanity. Ah. Er I stun? Kaos. Ja. Det er det endcap. Og så få brugt dit 4 efter. Mig? Ja, 4. Misery? Jeg skal have mere tid, så jeg ved, jeg skal mystery. Ja, my bad. Det er det der med, når man også er lidt under en. Gjorde jeg det? Men for helvede. Jeg har et CR. Safe på første her. Jeg køber dig. Center. Bossen her. Rocket jumper. Rocket jump. Havde du ikke Gobling lige... er utility. Ej, jeg kommer aldrig nogensinde til det. Ah. Det skulle da egentlig en ret healer-intensiv dungeon, det her, er det ikke? Jo, jeg sidder. Du er gripper, ikke? Husk Jo. at move her. Jeg kan raw. Kill the fucking boss. Og det er shadow step. Ja, jeg er på vej. Kan du se mig? Fuck, du er hurtig.
Jo, Jeg har CD's og Lost om 25. Ja, så vi kommer til at have Lost, når vi er dernede. Ja. Shroud. Please, ikke fortæl mig, at den er nede i lå. Nej, nice. Kan du ikke fjerne Shroud nu? Jo. Og den tæller stadig ned, selvom jeg... Ja, okay, det ved jeg ikke. Alma. ja. Grip ind til Silent Sigil. Hvor? Last. Hvad er der nu? Kan du grab igen? Har du den? Ja, de skal lige ind i range. Jeg gripper nu. Sådan. Silent Sigil på sådan. Den når. Sådan der. Kan jeg snå ud af det her? Nok op her. Kan du egenbakke mig? Jeg er bursting her. Ja. Nice. Lortetegnet. Jeg har første Okay. kick. Har vi Ja, det det- samme igen? Du har casteren. Ja. Jeg har det her. Jeg har næste. Tænder. Næste kick. Fint, ikke? Ja. Jeg har næste. Er det nogen af jer, der har timer på, hvornår healen kommer? Burde jeg have. Husk den her. Okay, jeg har næste. Ja. En, der har den her. Nej. Den er det ikke. Der har Get off, den. mommy. Der har næste. Okay. Tænder har næste. Ja. Ja. Gå på. Jeg også at se, hvordan de bare dør på samme tid. Altså, det er da smukt set. Mana Smukt, er Daniel. fint. Ja. Lad os bare prøve det med at gå igennem bossen. Det virker som om det fungerer. Zephyr på første. Jeg kan også nå, når de kommer ind. Ja. Actually, jeg tror ikke engang, de kommer ind. Ripping foot bro. Den første her Jeg gode, er ikke den er hurtig. Jeg er Ja. idiot. Er det Stack efter. Breath of Eons, der stunner dem, så de ikke kommer ind? Muligvis. Ja, grip. Jeg missede en. For mange. Hvornår Ja, vi med Google. Darkness? Ja, kom ind. Jeg har grip igen.
Og lige PI i 5 sekunder. Seffi her. Ikke nogen grips her. Jeg har faktisk Du kan bare køre, når du har klar. intet til det. Jeg kan skuffe den ind, den der. Tror jeg okay. Nice. Nice, let's go. I guess vi skal bare bevæge os endnu mere på, når jeg ikke har noget grip. Jamen, jeg tror på alle undtagen den første, der kan du bare stille dig et godt stykke væk. Fuck, jeg glemte at se mit breath. Og så Rippling på dem nu. det er meget godt. Det er bare den der distance, der du skal gå efter. Ja, det var så med grip, ikke? Så vi skal endnu længere på den... Ikke den næste, men den næste igen. Jeg har intet her, jeg water mig selv. Gå gennem bossen. Burde være godt. Rippling på dem. Og... Du har 4 på dig, pas på, Monkey. Nej, ja. Jeg har stoneform til dig. Og den har du ikke makroet ind i. Nej. Skal jeg lige trykke på den for at fjerne dotten, eller hvad? Ja, det styrer du selv. Og jeg skal lige vente, der er lige 8 til Fate. It takes two to break a heart and you two. Pas lige på ham bagved. Lige fart. 3, 2, Gør vi den silence? 1. Der er ikke noget grip. Ah, så bare silence. Ubo. Sender du her? Ja, ja. Ja, men der går lige. Jeg kan ikke grip nu. Altså silence. Nice. Du har også chaos nu, her. Inka, bro. 3, Kan du ironbark 2, mig? 1. Han er Jeg tror død. bare, man længere. Det er godt, jeg er cheat. Prøver du? Ja. Jeg blev stundet. Okay. Okay. Nice. Kan man lige jump på dig her, Frank, når der. Men er fint. Ja. Du vil lige se, hvad det er. Klar nu. Skal vi Så se, det var meget svært den første gang nu. ja, lad os prøve at stå lidt mere stille. Nice. Det kunne være godt. Jeg glæder mig altså, som Gubu har lært, at han spiller med en melee. Det ved jeg jo godt. Det er jo ikke. 4, 3, 2, 1. Jeg ved jo godt, hvad jeg skal gøre, det var nogle af dem. Sættene har du virkelig ikke sat meget tid på. Lige clear Discord for. Så lad os tage den der. Ja. Kæft, den skader meget, mand. Vil du have Darkness her? Ja, kom. 5, 4, 3, 2, 1. Vi ikke stack det her, vi sådan mest squish.
Øj, om på dans. Han danser med den nu. 5, Og så ender du med at fuck den op. 3, 2, 1. Den er helt fucked. Jeg har C5 tøjet. Ja. Hvad gør vi ved Lost? Holder vi den 1 minut? Eller... Det kommer an på Chris. Det ser ikke sådan ud. Det må jeg indrømme. Det er også Jeg har derfor. ikke, har ikke så meget lige nu. 5, 4, 3, Så er fint, jeg har brug for noget her. 1. Hvad så der? Jeg har flourish nu. Det er ikke godt. Vi ser... Okay, rebuff. Nej, jeg så. Så en dårlig væg. Hvad fanden laver jeg? Five, 4, 3, 2, 1. Jeg sender nu, men du kan bare sende, når der er sådan noget. Ja, jeg sender også noget. Lige lidt en F-lo der. Flourish om 5 sekunder. Kom nu, flyt dig. Sådan der. 5, 4, Holy. 3, 2, Det er tight der. 1. Det er en syg boss. Jeg har ikke mere, jeg Jeg har ved cheat ikke, om nu. jeg død af det. Du har cloak. Skal jeg klukke? Ja. Så jeg fører den lige snart igen. Pas på. Han skal dø. Get a ward. Commit. 5, 4, 3, 2, 1. Det var her. Okay, Pupu! Commit angle! Holy fuck. Bliver man en... Ja. Ja, bare pull, det er fint. Jeg får. Jeg har ikke set for her. Jeg har faktisk ikke noget mana til MD. 1. Defensive er det. Ja, efter den her breath, så puller jeg videre. Og også 2 minutter der, så det passer fint. Wow. Så løber han. Ej, Ej. for fuck's sake. Det er hurtigt. Okay. 3, Og det er hurtigt, det er hurtigt. 1. I kan bare blive liggende, hvis der er. Au. Ja. Det så jeg er for langt væk. Ja, måske. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg skal lige have en til at shadowstep på. Det bliver dig Ja. dagen. Nogen skal bruge grip. Ja, jeg skal. Men så kom. Yes. Han er klar, han er klar. Frank. Så er de stuck inde. Det gjorde Øj! jeg. Væk. Jeg reser dig på den anden side. Skal jeg lige have mindsuit, før du kan gøre det på der? 1. Du vil lade mig lige Min shadowstep på dig. hjerne fungerer ikke, bro. Hvad fanden foregår? Altså nogle gange så føler jeg, at jeg spiller Assassin's Creed. Hvorfor det? Når man skal lave de der parkour jumps. Nå, på den måde. True. Jeg har ikke. Okay. Så det er bare chill. Om der. Ja, fuck. Hvad er vi her? Ja.
Der er de der ice shots, der jeg tror, de skal på mig. Jeg har heldigvis 2 minutter nu, så vi bare sende på den. Jeg har MD her. Hvis du er mest klar, så jeg gæst, du kan... Ja. Raw in silence. 3, 2, 1. Special her. Kan du ironback mig? Silence igen. Oh, no mind, sorry. Misery. Eller Chaos over. Bagfra. Der er nogen, der står bagved. Okay. Jeg har nogle små shitters. Jeg er completely griffed lige. Du har Misery, hvis det bliver for meget. Bossen er spawnet. Ja, skal vi ikke lige vente på Monkey, eller skal vi være på? Nej, jeg nej, kan nej, jo nej, komme nej, nej, forbi. nej. Jeg kan jo ikke komme forbi, så jeg er Du kan totalt griffed. Nej, der er jo mobs. Du... Nej, okay. Jeg har nogle mobs om bagved. Jeg ved ikke lige helt. Kan jeg stå her? Jeg bliver tørst på, ikke? Hvis jeg har evasion om 30, så kan jeg komme langt nok igen til, at jeg kan blive wrestled. Du kan prøve. Jeg har sendt. Ja. Ej, jeg er god. Jeg er god. Jeg kom forbi hele mesten. Uden Det at... siger vi bliver. Er der? Ja, Altså, i skal vi- live. Hvad? Så du skal ikke engang have et rest? Nope. Okay, maskine. Har du mana? Ja. Skal de vente på Kasper? Ja. Nu kommer han, så er der sådan 10 mobs, der snapper nu. Kommer 2 drager. Ironback mig på den første ting, bedste. Husk kære for det der ting shit. Altså, er det mig, der skal gå ud, eller hvad med det Nej. der melee hit? Ja, du skal i hvert fald bare lige gå ud, når det sker. Fordi den er sygt buggy. Ja, den er syg, men der er en løsning til det. Jeg skal... Holy shit. Disrupt? Tænker jeg, vi sender, hvis det er 40% i siger den facer på, så... Et 60. 60, tror jeg. Er det 60? Og vi Ja. sender alligevel. Kan jeg breffe uden at dø? Det er et spørgsmål. Ah, Jeg venter det lidt. Så chiller vi lige og venter på Gubo. I fasen her.
Au. Det er ikke 60. Ej, I pranker ham for hårdt, by the way. Det er sgu da 60 Det sidst, er eller hvad? 60. Det er på grund af, at der er tank mechanic. Det er mechanicsene. Wow. Men det Det er er fint bare nok, godt. vi har sendt CD's her. Ja. Altså i Ja, princippet, break, bro. så den her fase må gerne vare lidt. Vi har lost og 2 minutter som 1 minut. Der er en... Ja, Wow. defensive. Oj, shit. Ja, jeg MC'er den. Sådan der. Nice. Er I klar? Jeg kan blind den dernede, så. Tag den længst væk og blind. Ja. Jeg blinder den derovre. Jeg er bare lige... Og jeg stunner den næste. Ja. Og så er det Misery. Nu Og så Knocker og de dør nu. jeg sætter min over til den anden, og så giver jeg den fri, når der er. Misery. Jeg er klar på den der. Jeg gripper. Inka, bro. Ja, jeg siger ikke gripper. Kan vi... Jeg har ikke noget nu. Jeg er 4. Dan, du skal lige holde i 20 sekunder her. Det er for at få det hele synkt op. Så vent med lost. Okay. Stack up. Sæt 4, når der er. Det var ikke... Sådan der. Jeg kan køre. Jeg kører. Skal vi jinx den, eller? Motherfucker. Så her, jeg ved ikke. Jeg har ikke noget til. Jeg Sorry. har masser her. Lad os Darkness på næste. Det var nej, der dræber os. Ubu Shadowmeld? Klukker. Okay, ja. Let's go, vi fik dræbt Mange procent! Shut the fuck up.